Jonas, en vild afslutning, kan vi roligt sige. Jeg tænker, du aldrig har prøvet at sparke straffespark, efter dommeren har fløjet en kamp af. Nej, det var en førstegangsoplevelse, og ja, det var også meget vildt, det var rigtig specielt, og der blev fløjet af, men som jeg kender reglerne, der kan det godt lade sig gøre, der kan blive fløjet af og stadig sparke til straffespark, så jeg tog bolden til mig, der jeg selv synes, at der var hånd på bolden, og den slags situationer bliver dømt altid nu, når der er hånd på bolden inde i feltet, så det var specielt, men jeg skulle gøre mit job og sparke den i kassen, og så sad den meget godt. Og prøv at tage os ind i dit hoved, så det går måske lidt svært ind i dine tanker igennem de her minutter, der går, for du står med bolden og venter på, at du får lov til at sparke, som du selvfølgelig krydser fingre for, at der bliver givet et strafspark. Jamen, jeg tror sikkert, at jeg lyver, men allerede der bøjle kommer op til, når den rammer hånden, der er rimelig sikker i min sag på, at der nok skal blive dømt strafspark selvfølgelig, så fløjter han af, hvilket nok er en fejl af dommeren, vil han nok også selv erkende, men allerede der siger til Pep, at han lige skal sparke bolden over til mig, så tager jeg den op i mine hænder og kigger egentlig ikke så meget på, hvad dommeren gør. Han er ude og kigge på situationen eller hvad han er, men ja, der gik vel 5 minutter eller noget, men jeg havde bolden i hænderne og lagde bolden til rette og fokuserede bare på, at den skulle sparkes ind, så vi kunne få et point. Men mega specielt er, at jeg vidste, at der ville blive flot af lige meget det, så det føles lidt som en straffesparkskonkurrence. Hvordan bevarer man roen i sådan en situation? Det tænker jeg, jeg vil have lidt svært ved. Jamen, der løber is gennem mine bodbaner, så det må nok være derfor, at det må være det korte svar. Men ej, det var da lidt nervepirrende, det vil jeg da ikke lyve omkring. Men det skal sparkes i kassen, og det er mig, der har taget den chance gennem et par sæsoner nu, og har lykkes meget godt med det. Så ja, den sad rimelig velplaceret og med god fart på, så når kampen udspiller sig, som den gjorde, så skal vi være tilfredse med det ene point, men fokusere på at minimere vores fejl, så vi kan vinde kampen, når vi laver 3 kasser, og ikke lave så mange fejl, så vi lukker kasser ind. Og det her indbyrdes duelspil med Grabada, som du også prøvede i efteråret, det var så en panenka ved den lejlighed. Hvad når du at tænke over, hvad du skal gøre den her gang? Jamen, jeg så, at han lige prøvede at syge mig lidt med at lægge en dunk ind lige bag stregen i hans højre side, der hvor jeg endte med at sparke. Så han prøvede at lave lidt leje, men ja, 2 ud af 2 på ham i den her sæson, og han er en god keeper, så den skal være godt sparket ind, og det var den her gang. Men igen, som vi har snakket om for en uges tid siden, der fokuserer jeg på mig selv og det spark, jeg skal lave, og det job, jeg skal udføre, og tænker bare på, at den skal ind i kassen, ikke så meget andet. Og 1 point, hvad kan I trods alt bruge det til? Jamen, som jeg kom ind på lidt før, så når det hedder 97. 20. minut, og kampen er flot af, og vi står med 0 point der, så skal vi selvfølgelig være glade for det 1 point, men over en hel kamp, der er det så en kamp, vi skal vinde, og vi må lære at være lidt mere kyniske og få lukket af og ikke lave de dumme fejl, som vi gør, og sådan næsten smider kampen væk på 10 minutter, men offensivt, der ser det godt ud. Vi skal have mange chancer, og ved, at vi kan lave mange mål, så det skal vi bygge videre på og sørge for at minimere vores fejl.